Vi har alle sammen hørt Bo og Henriks teorier om, at folk på VGI er ubrugelige. Det synes jeg er en ret god teori, og derfor har jeg tænkt mig at bevise nogle flere. Her kommer freak-out-teorien. Her er teori. Folk på VGI kan ikke lide at træne. Tag 100 armbøjninger. Nej. Her er en teori. Folk på VGI kan ikke lide at træne. Tag 100 armbøjninger. Hvad? Tag 100 armbøjninger. Her er en teori. Folk på VGI kan ikke lide udefra. Teori er forkert. Kan du lide det her band? ACDC. Her er en teori. Folk på VGI hader naturen. Hey, vil du ikke med ud for? Her er en teori. Folk på VGI hader livet. Hey, kom, vi skal udenfor og have det sjovt. Her er en teori. Folk på VGI kan ikke lide at ligge behageligt. Emilia? Vil du have den her sofa? Ellers tak. Her er en teori. Folk på VGI kan ikke lide skjorter. Hey, Idil, skal vi på tøj? Nej. Her er en teori. Folk på VGI kan ikke lide at leve sådan. Hey, må jeg tage alt jeres slik? Her er en teori. Folk på VGI kan ikke lide te. Hey, Nicolaj. Hvad er der te? Jeg vil ikke det rigtigt der, hvis jeg var dig. Her er en teori. Folk på VGI kan ikke lide hår. Hey, vil du have noget hår? Jeg har en teori. Folk kan ikke lide dyr her på VGI. Tag den her hat på. Der er lus i omløs. Nej. Jeg har en teori. Folk her på VGI kan ikke lide musik. Kender du den her? En teori. Her på VGI kan folk ikke lide at danse. Julie, dans for os. Teori. Her på VGI kan folk ikke lide fodtøj. Hey, vil du have mine sokker?